og Stine. I dag skal vi lave sådan et her Funloom elastikarmbånd med træ. Så ja, det man så skal bruge, man skal bruge en, det behøver lige meget hvad for farve, men en væv til at gøre det på. Så skal man bruge en hæklenål, en S-clips eller C-clips og nogle elastikker. Det er lige meget hvad for nogle farver. Godt. Det du starter med at tage et elastik og sætte på sådan her, som et 8-tal. Pres den lidt ned. Så tager du en ny elastik og sæt på, uden det bliver et 8-tal, bare almindelig. Og så et mere elastik, som heller ikke skal være et 8-tal, bare almindelig, ligesom nummer 2. Og så skulle du gerne til sådan her ud. Så tager du din hæklenål og tager så den nederste her, du har som der var først og over, og så slip. Det samme gør du over ved den anden her. Tag den nederste, over og slip. Når den har taget den over, tager du et nyt elastik og sæt på, heller ikke som et 8-tal, bare også almindelig. Bare for at være sikker, så skulle du også se sådan her ud. Så tager du den nederste, som nu er den her, over og slip. Og ved den anden side også. Og så kan du hive. Så tager du bare et mere elastik, og så sæt på, og så bliver du bare ved at tage over og sæt på. Det bliver bare ved med. Indtil den der er lang nok til at passe til dit håndled. Så er du ved med at gøre det, så skal du gerne til sådan her ud, når du er halvvejs. Cirka så langt her. Så tager du og går ned i den her ende, og tager og sætter den ene ende på din S-clips, eller bare C-clipsen, på sådan her. Og går op i den anden ende heroppe, og så sætter på. Der kan det godt nogle gange lige være lidt nemmere, hvis man lige sådan hiver ud sådan her. Og så lige sætter på. Lige derover, så kan du tage den sådan af, sådan her, og lige tage den her af også, og så lige løse den lidt, og så dreje den, og så sætte den her på herinde, og så slip, og så har du den her, så er den færdig. Så er det så ud på armen, og tusind tak fordi I så med, og så ses vi i min næste video. Husk at like og abonnere. Hej hej!